er der ikke ret lang tid til. Det sker på onsdag. Det er den 23. oktober, at det hele løber af stablen. Det bliver en kanon aften. Der bliver historier, der bliver fortællinger, og der bliver rigtig meget at opleve. Men lad os lige prøve at høre et par eksperter, hvad det egentlig er, vi skal opleve på onsdag den 23. på Marklodden kl. 19. Okay, en generalforsamling er, når man tilkalder den kongelige familie til møde, fordi at de bliver angrebet, og så ligger de planer. Jeg tror, det er sådan noget, hvor de voksne de holder møder sammen, og sådan noget ligesom hen på en stor skole. Så er der sådan nogle møder, hvor de voksne snakker sammen. Nogle af børnenes forældre, nogle af dem, som der arbejder på skolen, nogle af lærerne og sådan noget. Ja, nu har vi jo hørt eksperterne, hvad det egentlig er, vi skal opleve til generalforsamlingen i Måløv Idrætsforening på onsdag den 23. Men lad os også lige prøve at høre vores formand Jens, hvad det egentlig er, og hvorfor man egentlig skal møde op til generalforsamlingen. Kom til generalforsamlingen i Måløv Idrætsforening på onsdag, fordi vi har brug for dig og dine gode idéer, når vi skal udvikle foreningen til fremtiden.